Klargøring af din brændeovn. Selvom det er sommer og sol. Selvom det er sommer, og vi måske er lidt uden for fyringssæsonen, så er det faktisk en rigtig god idé at få din ovn tjekket godt og grundigt igennem her i sommerperioden. Det er nemlig i den her periode, at vi kører rundt og laver en del service. Det du bør tjekke, det er dit luftreguleringsspjæld, om det kører glat og uden for meget modstand og uden knirkelyd. Selve lukkegrebet på din ovn, det bør nemlig smøres med jævne mellemrum med noget højtemperaturs fedt. Hængsterne til lågen, at de kører let uden at knirke. Så bør du tjekke pakningen hele vejen rundt i lågen, om den er intakt. Mærk efter, om den er blød og fleksibel. Det er nemlig pakningen, der skal holde lågen tæt ind imod ovnen og sikre, at du har maksimal funktion på spillet hernede. Så er der den ildfaste beklædning, der sidder inde i brandkammeret, som skal isolere brandkammeret, så du nemmere kan opretholde en høj temperatur. Den ildfaste beklædning, den skal være intakt, og den må ikke være slidt tynd. Udover at kontrollere din brændeovn, pejsensats eller pilleovn, så kan det også være en rigtig god idé at tjekke, om dine røgrør de slutter tæt. Mellem røgrøret og brændeovnen skal der sidde en pakning. Hvis den pakning er god og intakt, så kan du ikke bevæge røret hernede. Der hvor dit røgrør går ind i skorstenen, hvis du har en murerskorsten, kan du tjekke, om det er tæt ved lige at tænde en tændstik eller en lighter. Hold hen til røret og se, om flammen den er rolig eller den bliver suget med ind. Hvis flammen den bliver suget med ind, så er din pakning klar til udskiftning. Pas godt på din brændeovn, så holder den meget længere, og den brænder meget renere. Bestil din reservedel eller service på pejsen.